Velkommen til DQDocs Update. Jeg hedder Carl-Henrik Rørbæk, og jeg taler i dag med Claus Bonnet, som er forsvarsadvokat for Aarhus, om en spektakulær straffesag. Claus Bonnet, er der foregået en justitsforbrydelse i den her sag? Det er min opfattelse, at der er en meget stor risiko for, at der er en person, der er blevet dømt for noget, han ikke har begået. Kan du forklare os i kort træk, hvad sagen drejer sig om? Det drejer sig om en mand, som er dømt for et af de væsentlige forhold, det er bedrageri, men der er også skyldnersvig. Og det her bedrageri, det går blandt andet på, at man mener, at han har overdrevet værdien af sine aktiver med henblik på at opnå lån, altså bilde kreditorer ind, at han havde værdier, som han så i virkeligheden ikke havde. Og det er bedrageri, og det skal selvfølgelig straffes, hvis det forholder sig på den måde. Det er så min opfattelse, at det ikke forholder sig på den måde. Det er min opfattelse, at de aktiver, som han havde, meget vel kan have haft nogenlunde den værdi, som han påstod, de havde, og at han derfor ikke har haft forsæt eller hensigt til at snyde sin långiver til at låne sig penge. Problemet opstår, fordi hans selskaber går konkurs, således at långiver lider et formuetab. Det er korrekt. Konkursen skyldes driftsmæssige problemer. Det skal jeg ikke kunne svare på, om det er fordi han er dårlig til at drive en virksomhed, eller om det er fordi, at konkurrencen har været for hård, eller hvad der er. Konkurs, det er jo normalt, fordi det ikke går så godt i en virksomhed. Så meget tør at sige, men hvorfor de her virksomheder konkret er gået konkurs, det har jeg ikke overblik over. Hvor mange penge har han optaget i lån på de her aktiver, som striden handler om? Det kan også være lidt svært at gøre op, fordi han er jo dømt for at have snydt for over 50 millioner kroner. Men det han bliver dømt for, det er, at han har vist forskellige långivere en såkaldt vurderingsberetning, udfærdiget af en revisor, hvoraf det fremgik, at hans aktiver i 2012 var cirka 10 millioner kroner, eller var 10 millioner, var vurderet til 10 millioner kroner af revisor. Og det giver jo långiver en idé om, at så er han jo nok en solid, velkørende forretningsmand. Ham tør vi godt låne penge. Og så låner han på forskellige måder store beløb, og han køber fast ejendom, hvor der også er sikkerhed i ejendom osv., men han låner også penge decideret til driften af de her selskaber. Og det, der er sagens kerne, det er så, var de her aktiver så 10 millioner kroner værd? Hvis de har været cirka 10 millioner kroner værd, så er der ikke tale om en strafbar handling, men hvis de kun har været de cirka 550.000 værd, som anklagemyndigheden mente, de var værd, så kunne der være tale om en kriminel handling. Undskyld, kan du lige forklare mig, hvordan låner man 50 millioner på aktiver, som er vurderet til 10 millioner? Det gør man ved, at hvis jeg skulle ud og starte en virksomhed, så vil jeg jo starte med at gå hen. Hvis jeg havde en virksomhed, og jeg skulle ekspandere, det er jo typisk der, at sådan noget kommer på tale. Jeg vil købe nogle andre, jeg vil udvide det her forretningsområde, jeg arbejder med, f.eks. redningstjenester, som der er den her sag. Jamen, så vil jeg starte med at få vurderet det materiel, jeg allerede har, altså typisk redningskøretøjer, som der var her. Og så hyrer man en revisor, og så kommer revisoren og siger, det lyder meget rimeligt, det er cirka 10 millioner kroner værd. Så bliver der lavet sådan en vurderingsberetning. Men jeg har store planer og vil starte mange ting op, så jeg går ud og låner mange flere penge. Men når kreditorerne går med til det, så er det jo fordi, kreditorerne kræver jo ikke nødvendigvis, at man har 50 millioner kroner, hvis man låner 50 millioner kroner. Hvorfor skulle man så låne dem? Man kan sige, at en sikkerhed på 10 millioner kroner for lån på 50 millioner kroner... Jamen, det er jo ikke usædvanligt, fordi det som kreditør, det bestemmer kreditorerne jo selv. Altså det, som mange kreditorer jo ser, okay, når du har nogle aktiver, der er så meget værd, så tror vi på dig, så tror vi på, at du er en god forretningsmand, så tør vi godt låne dig mere. Altså man har jo ikke sikkerhed i aktiverne for hele lånbeløbet. Det er ikke noget krav, men man vurderer, at det ser seriøst ud, det her. Når du har skrabet aktiver sammen til en værdi af cirka 10 millioner kroner, så tror vi på dig, og derfor vil vi gerne låne dig penge. Det, som anklagemyndigheden lægger til grund, det er, at de her køretøjer, for det drejer sig hovedsageligt om køretøjer,
De er cirka 500.000 værd, fordi det er det, de er blevet realiseret til i konkursboet. Ja. Og nu ved vi jo alle sammen, at i forbindelse med konkurser, der bliver aktiver meget ofte realiseret til en meget, meget ringe brøkdel af det, de i virkeligheden er værd, eller det, de ville være værd i fri handel. Ja, det er jo også sådan, ligger inden for min lægmandsviden. Altså, for det er jo, altså, jeg har jo ikke forstand på, hvad ting de er værd og sådan noget. Men det, min sunde fornuft og det, jeg sådan kan læse i aviserne og sådan noget, det er, at man kan jo gøre en god handel i et konkursbo. Altså få noget til en langt lavere pris, end det egentlig er værd. Ja, det, når der er tale om tvangssalg, så er prisen som regel. Ja, og det skal gå hurtigt og så videre. Så det har jeg også hørt. Men, det var selvfølgelig også et synspunkt, jeg gjorde gældende under sagen, men det viste sig, at jeg havde et meget bedre kort på hånden, så jeg behøvede ikke at gøre det synspunkt gældende, men det var det synspunkt, der fik mig til at sige til min klient, da jeg fik sagen, da jeg påtog mig sagen, kære ven, det der med, at de er solgt på en tvangsaktion, det er jo ikke se, eller at de er gået på, i forbindelse med konkursbehandling, det er jo ikke ens betydende med, at de er så lidt værd. Kan du ikke prøve at gå ud, da det nu var motorkøretøjer? Jeg har også selv prøvet at købe brugt bil. Der ved jeg, at man går ind på sådan nogle hjemmesider og ser, hvad de er værd. Kan du ikke prøve at vise mig, hvad sådan nogle køretøjer, hvad de samme køretøjer er, samme mærke, samme, der har kørt cirka det samme, samme årgang osv. Hvad vil sådan nogle køretøjer koste her i 2018, da vi sad og snakkede om det? Fordi i og med det her, det er køretøjer, som er vurderet i 2012, hvis de er nogenlunde næsten det samme værd i 2018, så er der jo noget, der tyder på, at min klient ikke har været bedrager. Så derfor, altså, at de kunne være blevet undervurderet i forbindelse med salget. Og derfor vil jeg gerne have, at du skaffer sådan nogle oplysninger. Det var jo det, han gjorde ved at gå ind på en hjemmeside, en tysk hjemmeside, hvor man kan se sådan nogle udrykningskøretøjer her, de bliver handlet i stor stil. Og det gav mig det første fingerpeg om, de her køretøjer ser ud til, at være meget mere værd end det, som man påstod, og som de er solgt for i forbindelse med afvikling af konkursboerne. Og hvad gør du så for at føre det bevis? Ja, så synes jeg, nu havde jeg et godt kort på hånden, da jeg lige pludselig kunne se, at de her køretøjer er jo bare ud fra her, ved at man går ind og kigger på internettet og ser, de ser ud til at kan handles til meget højere priser. Jamen, så anmodede jeg landsretten med meget, meget besvær. Det tog mange måneder at få det på plads, men så anmodede jeg om at få lov til at selv hyre en sagkyndig, som jeg så kunne snakke med og bede om at prøve at gennemgå det her materiale for at se, er det virkelig rigtigt? Var de kun de der 550 kroner værd, eller var de noget andet værd? For det er klart, hvis det vil vise sig, hvis en sagkyndig vil gå hen og sige, jamen de kan godt have været nogenlunde det værd, som Henrik påstod dengang, og som den her vurderingsberetning påstod, så vil jeg jo kunne se, så vil jeg jo stå rigtig stærkt med at opnå en frifindelse for min klient, fordi så kunne man, så har han jo ikke haft et bedrag, og så har han jo ikke overvurderet sine aktiver med henblik på at opnå lån uberettiget. Så får du tilladelse til at lade køretøjerne vurdere? Ja. Det er meget vigtigt at gøre sig klar, man er ikke specialist inden for det, sådan nogle lastbiler og hvad man nu ikke har forstand på. Det skal man jo få nogen, der har forstand på det til at gøre. Så jeg gik igennem brancheorganisationerne og prøvede at finde en vurderingsmand, som det så ud til, at domstolen ville have tillid til. Så jeg valgte en af dem, der i øvrigt laver arbejde for domstolsstyrelsen. Jeg fandt en nede ved Vejle, som jeg heller ikke selv kendte, ja. Havde noget med at gøre. Fordi jo længere afstand der er mellem ham og mig, jo bedre er alt andet lige. Og der stod ude på hans hjemmeside, at han vurderede efter en bestemt paragraf i retsplejeloven for domstolene, så det lød som om, det var han hjemmevand med. Så ved han også, hvordan han skal gribe tingene an. Og så rettede jeg henvendelse til ham og forklarede, hvad problemet var her, om han ville. Og så stillede han mig nogle spørgsmål og fik fat i noget af det her materiale og fik fat i nogle billeder. Vi var så heldige, at der var en mand, der går rundt og fotograferer udrykningskøretøjer i hele landet, der kunne tilvejebringe en masse billeder herunder af Henriks køretøjer. Altså de køretøjer, som den her sag handlede om, de selv samme køretøjer. Altså ikke bare køretøjer magen til, men de selv samme køretøjer, som der var billeder af fra den gang. Så kombineret med de oplysninger, der var om køretøjerne, hvor langt de har kørt og sådan nogle ting, og så billeder, hvor slidte de nu så ud til at være på billederne, så vurderingsmanden, så gik han hen og vurderede, de har landet på omkring 9 millioner kroner hver ved almindelig salg. Altså det er det, der konklusionen på den her rapport, som det offentlige faktisk har betalt for, ikke? Mm-hmm. Det er
Ja, som Henrik kommer til at betale for, fordi han er blevet dømt. Ja, men umiddelbart så har det offentlige lagt penge ud. Der er konklusionen, at de her køretøjer på det tidspunkt, på det aktuelle tidspunkt, altså i 2012, har været 8.990.000 kroner værd. Ja, det er jo meget tæt på 9 millioner, ja, må man sige. Og det er igen relativt tæt på de her 10 millioner, som, de har været, som Henrik og denne her revisor i 2012 påstod, de var værd. Og derfor er vi så tæt på, så når vi taler en straffesag, så er vi inde i den grundsætning, der hedder, at hver rimelig tvivl skal komme tiltalt til gode. Ja. Så jeg var meget overbevist om, at her, der kunne jeg måske gå hen og få et rigtig godt resultat i retten. Hvad er det så, der sker? Ja, så da jeg har den der rapport i hånden, så sender jeg den jo til anklagemyndigheden, og så anmoder jeg om, at vi i næste retsmøde, så anmoder jeg om, at den rapport, den bliver fremlagt som bevis i sagen, og at den her sagkyndige bliver indkaldt som vidne. Og grunden til, at jeg beder om det, det er jo fordi, jeg kan jo godt se, når det er mig, der har så at sige, fremskaffet den her sagkyndige, så er det jo vigtigt, at anklagemyndigheden får lejlighed til at stille nogle kritiske spørgsmål til ham. Det er klart. Fordi det er jo meget almindeligt i sådan lignende sager her, hvor anklagemyndigheden har fremskaffet sådan nogle udtalelser. Det gør de jo meget, meget tit for revisorer og andre sagkyndige til at udtale sig. Så protesterer forsvarerne også og siger, at vi nægter det her bevis ført, og så går domstolen rutinemæssigt ind og siger, jamen det tillades ført, men så kan du her forsvar få lov til at stille kritiske spørgsmål til den her vurderingsmand. Nu var det bare mig, der sad på den hest, for nu var det mig, der havde bevisen. Og derfor tilbød jeg så, at jamen, så må det jo være sådan, at så skal den her revisor ind, og så kan anklagemyndigheden jo gå løs på ham her. Men det ville anklagemyndigheden ikke. Anklagemyndigheden vil heller ikke tillade rapporten ført. Og så argumenterede jeg så for, jamen så vil jeg gerne bede om, at vi får lov, at så indhenter man en tredje sagkyndig, altså en der, som hverken mig eller anklagemyndigheden har rørt ved, eventuelt okay, retten valgte altså at følge anklagemyndighedens påstand. Ja, og helt om at afvise rapporten. Ja, så den blev slet ikke brugt. Med hvilken begrundelse? At vi kunne have været før ude med den der rapport, blandt andet. Det var et meget vag begrundelse i en strafsag. Og specielt fordi jeg mener, at jeg kunne sådan redegjorde efter min egen opfattelse over for landsretten for, at vi havde faktisk arbejdet så hurtigt, vi kunne med at få den tilvejebragt. Vi skulle jo have sikret, jeg ved jo godt, at normalt får forsvaret nej, når man beder om sådan nogle sagkyndige udtalelser. Det er der rigtig mange domme på, eller kendelser på fra domstolene. Så hvis man skal bede om sådan en rapport, så skal det være meget velbegrundet. Det vil sige, at jeg gerne vil have min klient til på forhånd at undersøge, om de her køretøjer kunne være mere værd end det, der blev påstået. For hvis han nu var gået ud på hjemmesider, og jeg kunne se, jamen det er jo nogle gamle spande, dem får man ikke noget for. Det er nogle lortebiler, han har haft fra starten af. Så at de har været 550.000 kroner værd i 2012, det er ikke spor urealistisk. Hvis jeg havde sagt sådan, så havde jeg sagt, tag ed din straf og stik pipen ind, eller hvad man siger til folk. Men altså, den begrundelse, som angives i kendelsen, er, at I har været for længe om at fremskaffe blandt andet. Og at, jamen, hvilken betydning skulle det have i forhold til beviset? Det er jo også mit spørgsmål. Altså, jeg mener jo, netop fordi man i straffeprocessen bygger på et princip om, at det er vigtigt, at sagen, at en strafsag, at de beviser, der kan være til gavn for tiltalte, kommer frem. Der er en regel om, det har anklagemyndigheden pligt til at sørge for. Det er der i alle lande. Det siger sig selv ved at forestille sig, at der vil være et eller andet land, hvor anklagemyndigheden må skjule beviser, eller man godt inderst inde ved, tiltalte er uskyldig, men på grund af nogle tekniske fejl hos forsvaret, eller langsomlighed, eller hvad det kunne være, så dømmer vi manden med piber og tromme. Det gør man jo ikke i noget civiliseret land. Der vil man jo sige, jamen så skal vi have, så det bevis, det skal jo frem, og så kan retten vurdere beviset. Så kan retten jo gå ind og sige, jamen vi mener ikke, at det her bevis fører til et andet resultat. Det ser vi jo meget tit. Anklagemyndigheden får lov til at bruge ulovligt tilvejebragte beviser i mange strafsager. Og så når forsvaren protesterer, så er svaret jo, men vi tillader beviset ført, og så må retten jo give det den bevisværdi, de vil. Og det kunne man jo efter min opfattelse også have valgt at gøre i den her sag, og det ville være det rigtige at gøre. Det skal øvrigt anden del af begrundelsen, det er, at i retsplejeloven, der
der er en mulighed for, at man kan forlange sådan et bevis her, kan komme frem, også selvom anklagemyndigheden protesterer, hvis man finder det relevant og rigtigt at gøre. Og det er min opfattelse, at det var det her, men det har landsretten jo ikke ment. Men du mener altså, der er begået en klokkeklar rettergang? Jeg mener, at det er ganske oplagt, at man i en strafsag, når der kommer en oplysning om, at de her køretøjer måske har haft den værdi, som den tiltalte påstår, og det er et afgørende bevis for, om han har været bedrager eller ej, ja, så mener jeg, at beviset må frem, og så kan man tillægge det den vægt, og anklagemyndigheden skal selvfølgelig have lov til at kritisere beviset. Og man kunne også have valgt at sige, okay, når den oplysning er tilvejebragt, at der er en sagkyndig, der udtaler sådan, så vil vi vælge at... Så kunne retten have valgt at sige, så finder vi en tredje sagkyndig. Fordi der er sået tilpas tvivl om, hvad de her køretøjer er værd. Hvor mange forhold er din klient dømt for? Han er dømt for 15 forhold. 15 forhold? Ja. Er han efter din opfattelse uskyldig i alle de 15 forhold? Jeg kan ikke sige det med så stor sikkerhed. Altså, det er jo, retten har jo fundet ham skyldig, det skal man jo lige huske på. Men altså, det bliver jo at være en forhold. Altså, jeg mener, beviserne er meget svage i rigtig mange forhold. Du mener, han burde have været frifundet i samtlige 15 forhold? Jeg mener, beviserne er svage. Det er retten, der skal vurdere beviserne. Så klokkeklart vil jeg ikke udtale mig. Men jeg mener også, i en række af de andre forhold, der kan man også, der er der efter min opfattelse også noget, der tyder på, at han kan, der er indikationer på, at han måske ikke har været skyldig i forholdene. Og det er jo sådan, i en straffesag, der skal det være hævet over en være rimelig tvivl, at tiltalte er skyldige. Og det mener jeg, at gør, at man kunne også overveje nogle af de andre forhold. Man har altså nægtet dig at føre det her bevis. Er der andre beviser, som retten har afvist? Nu er temaet jo forskelligt i de enkelte forhold i sagen. Der var blandt andet et forhold om forsikringsvælden også med en bil, som blev meldt stjålet i, jeg tror det var i januar 2014. Man baserer domfældelsen på, at den her anmeldelse tilgår fra en tidligere medarbejder, som Henrik havde fyret, fordi der var en uoverensstemmelse. Og den her medarbejder, som sagt, havde forklaret, at han havde skilt den der bil ad og skåret den fra hinanden, skåret den i stykker og sendt den afsted til et autoværksted. Og han havde taget billeder, hvor man ser, at han har skilt den her bil ad som bevis. Og der var sådan nogle ting, der bare undrer mig, at en medarbejder, der er ansat, står og tager billeder, altså sikrer sig et bevis, inden det her forsikringsvinden sker. Og det er, hvad det er. Men det, jeg også hæftede mig ved de her billeder, det så ikke ud, som om den var skåret op. Det så ud, som om bilen den var skilt ad, og dermed på en måde, så det så ud, som om den skulle samles igen. Fordi normalt, hvis man bare havde skåret den op, jamen så kan den jo ikke samles igen, hvis man har brugt en skærebrænder eller et eller andet til at ødelægge den med. Men det her, det var sådan skruet fra hinanden. Så derfor, der var et eller andet, der sagde mig, det kunne jo godt understøtte Henriks forklaring om, at den blev ikke skilt ad, fordi man skulle lave forsikringsvinden. Den blev skilt ad, fordi den skulle males blå og i drift igen. De havde nemlig kørt med en gul firmafarve indtil da, og nu skulle de altså males blå, fordi selskabet de skulle have et andet firmalogo. Hvad er motorregisterets udvisende? Jo, men hvis jeg lige må tale færdigt her, det der så sker med den her bil, det er, at Henrik påstår så, at den bliver malet blå og kommer i drift igen. Og det var altså ikke rigtigt, som kollega, som den her tidligere medarbejder havde fortalt, at det var skilt ad med henblik på forsikringsvinden. Så tænker jeg, så kunne det være meget interessant at se, har vi en anden form for dokumentation for, at den bil den er kommet i drift igen? Og der viser det så, at der er noget, der hedder MC Touring eller sådan noget. Der er sådan et motorcykelforening. Den har jeg været medlem af. Okay, så de brugte Henriks firma, hvor alle motorcyklister kunne få redningshjælp fra. Og i den anledning, der havde de taget billedet af et af Henriks køretøjer, som var ude og stå og servicere en bil ude på en motorvej. Og så tilfældigvis på det billede, der er den her bil malet blå, og man kan se, at den har lys i bakspejlene, og det var den nye model, det var den, der skulle være hugget op. Altså, der aldrig nogensinde skulle være malet blå, men i stedet for at være blevet hugget op og smidt ud til en skrothandler. Og den oplysning... Kan man se nummerpladen på den? Nej, det kunne man nemlig ikke, fordi det der motorcykelblad, de har åbenbart... Det var meget op, når man tager billeder af nummerpladen, så slører det. Så det kunne jeg ikke se, for det havde selvfølgelig været ret oplagt. Kunne du ikke fremskaffe det originalfotografi fra
Turing Nyt? Det har jeg ikke forsøgt på. Så langt er jeg ikke gået i sag. Altså, det gør jeg. Fordi jeg hæftede mig ved en anden ting. Fordi det er jo igen det med, hvad ressourcer har man til. Der var så meget at undersøge den sag. Men jeg kunne se, at den havde lys i sidespejlene. Og det har deres 2006-model. Så den gamle af dem, den vi ikke har haft lys i sidespejlene. Og så vil man kunne sige, jamen så kunne man jo bare have byttet spejlene om, så man havde fået de der nye spejle. Men så vil skæbnen også, at så finder vi så ud af, ved tilfælde, så viser det sig så, at den der ikke havde lys i sidespejlene, altså den gamle af dem, den er blevet solgt op til en autohandler og kører i dag af et drift hos et andet autoselskab. Og der er ikke lys i sidespejlene. Og hvis det var, man kunne godt forestille sig, at hvis man hugger en gammel model op, så sætter man tingene fra den nye model over. Det var sådan lige min tanke. Men så vil der være en 2006-model deroppe, som havde lys i sidespejlene. Og det er ikke tilfældet. Derfor mener jeg, at man i hvert fald, vi har sandsynligt gjort, at den forklaring, som denne her, tidligere medarbejder er kommet med, så den ikke er særlig holdbar. Der er i hvert fald nok til, at anklagemyndigheden burde have efterforsket yderligere. Igen ud fra grundprincippet i retsplejeloven om, at anklagemyndigheden skal også søge efter de beviser, der er til gavn for tiltalte. Er bilen stadigvæk registreret i Centralregisteret for Motorkøretøjer? Nej, men den er ikke. Det tror jeg ikke, den er. Den forsvinder jo. Den forsvinder jo. Den bliver jo hugget. I januar 2019. Den bliver stjålet? Stjålet, ja. Nej, selvfølgelig er den ikke i motorregisteret. Jeg skal bare lige forstå. Nej, det er den ikke. Så den er aldrig blevet fundet? Nej, den er aldrig blevet fundet, mig bekendt. Der typisk, om den kan være kommet til udlandet, eller hvad kan være sket med den, det ved jeg ikke, men den er ikke fundet. Men det bestrides jo ikke. Altså, det der spørgsmålet, det er jo, det min klient er tiltalt for, eller det der ligger i det her bedrageri, det er, at man anmelder til forsikringsselskabet, bilen er stjålet, uden at den i virkeligheden er stjålet. I virkeligheden skulle den være hugget op. Og derfor er det igen det der med at som advokat gå ind og styre, hvad er det, jeg vil efterforske. Det, jeg så vil efterforske, det er de beviser, der peger mod, at den er hugget op, sådan som anklagemyndigheden, og dermed nu også domstolene ligger til grund. Hvor står sagen nu? Jamen, nu er Henrik jo dømt. I Vesterlandsret, byretten og Østerlandsret. Ja. Når man søger tredjeinstansbevilling, så beder man jo om at få Højesteret til at tage stilling til et land. Og i det her tilfælde, der ønskede jeg for Højesteret til at tage stilling til spørgsmålet om, hvorvidt at man kunne nægte mig at føre et så væsentligt bevis i sagen, som jeg synes det var. Og altså spørgsmålet om at få lov til at få den her vurderingsmand og den her vurderingsrapport, vurderingsmanden ind som vidne og vurderingsrapporten frem som bevis. Det sagde procesbevisnævnet nej til. Og hvad bliver så det næste skridt fra din side? Ja, så er det spørgsmålet, hvor meget mere man kan gøre, fordi så er vi derude, hvor at så får Henrik ikke længere forsvarbistand, så skal han selv ud og betale. Og det er den ene ting. Og så skal man ellers have, og det, der så står som to muligheder, det er, at man kan forsøge på at nu nævnte du selv en særlig klageret. Det er jo den institution, man kan gå til, hvis der opstår væsentlige nye beviser i en sag. Så kan man anmode den særlige klageret om, at man får sagen genoptaget. Og bliver den genoptaget, jamen så skal den gå om. Det er den ene mulighed. Og så er det jo hele bevisvurderingen om igen. Den anden mulighed, det er, at man kan gå til den europæiske menneskerettighedsdomstol. Og det er en meget omfattende proces. Og det er selvfølgelig noget, jeg har overvejet at drøfte med Henrik, om det er den vej, man skal gå. Det er bare et meget, meget stort arbejde. Og den menneskerettighedsdomstol, de vil ikke være fjerde instans. Det er sådan et princip, man... Det er spørgsmål om EMRK's artikel 6, om en fair trial, altså en fair proces er overholdt eller ej. Det er det spørgsmål, man kan indbringe. Det får man. Man får jo, der bliver, jeg tror, det er noget med 60.000 sager, der er dernede, hvor der bliver rejst nogle få hundrede. Altså, der er en enorm pres på menneskerettighedsdomstolen, og man får stort set altid nej, og det gør også, at advokater...
har meget, tænker sig meget om, inden de flår deres, inden de begynder at opkræve deres klienter salær for at rejse en sag ved Menneskerettighedsdomstolen. Der er meget høj risiko for, at den bliver afvist. Så udgangspunktet er, når man er dømt i landsretten i en strafsag, så er løbet kørt. Så skal man, uanset om man er skyldig eller uskyldig, en afzone den straf, man er idømt. Du skal have mange tak for din redegørelse. Vi vil følge op på sagen senere. Tak fordi I følger med. Like og del. Tak for nu.